Jeg ved godt, at det er lidt ekstremt at cykle hele vejen fra Danmark til Østrig. Men jeg er på jagt efter en pukkelpiste, fordi jeg skal teste noget nyt cykeludstyr. Problemet er, at de har lige præpareret området, så lad os lige gå indenfor. I skal lige se en helt vild opfindelse. Kom. Det er dem her, det handler om. De dansk producerede cykelbukser Extreme. Prøv lige at se her. Det her det er en normal pude, der er i cykelbukser. Det her det er den nye slags. Prøv at se, hvor meget den der hopper op og ned. Den der, den dør med det samme. Det er simpelthen bukser med affjedring i. Jeg ville have testet det i nogle pukler, men de var der så ikke. I må tage mig på mit ord. Det her, der hopper den. Der dør den. Det ser altså meget sjovt ud, ikke? Det virker. Prøv at forestille dig at køre ned ad en lidt ujævn vej, og der er masser af vibrationer. Har du et par almindelige cykelbukser på, så får du alle vibrationerne op gennem kroppen. Har du det her nye indlæg på, duf, det dør med det samme. Det virker. Nu vil jeg ind og have noget varmere tøj på. Varme cykelbukser.